På Gyngen i Mejlgade er lyset blevet dæmpet, og musikanterne fra Aarhus Sangskriverværksted er blevet inviteret indenfor. Jeg hedder Svend Siegert, og jeg er jeres vært i aften. Og den her scene, det er så et sted, når man har været på værksted med en sang, så kan man komme herned og spille. Man skal bare snakke med stedets booker, eller OSV's booker til de her aftener. Og lige for tiden er det Daniel, som står henne, og også er lydmand, han multitasker. Så kan man komme her og spille, og så kan man få prøvet sine ting af. På værkstedet har de skruet på guitaren til den stemte, finjusteret melodien og tilpasset teksten. I aften skal værkerne fremføres. Michael Hamilton. For dem, der har haft en sang på værkstedet, er der muligheden for at komme hen og spille og være en del af en sangskriverkoncert på Gyngen. Der er en hver måned, 3. onsdag hver måned. Og så kan man prøve at stå foran et publikum og prøve sine sange af i det virkelige liv. Og selvom det i sig selv kan være skræmmende for folk, der ikke har prøvet det før, så er der alligevel et forholdsvis trygt forum at gøre det i. Og så har jeg været vært, for eksempel i aften, og bundet tingene sammen og gjort, at folk havde det godt og sådan noget. De har en kæmpe stor hånd. Jakob Elsberg. Så en aften som i aften, hvor jeg er vært for det OSV-arrangement, giver mig. Fordi det var sådan en god aften, hvor alle virkelig gjorde noget fedt, og jeg var okay tilfreds med min egen rolle i det, giver det mig en fin følelse af nærvær og af sammenhæng og samhørighed med de vidt forskellige mennesker, som i virkeligheden er til stede. Thank you. Jeg ser ind i et spejl, er egentlig meget godt tilfreds. Sangen er for mig et udsagn om, at jeg bare er et menneske på godt og ufuldkomment. At jeg skal dø, og at det gider jeg ikke tænke på hele tiden, så derfor så joker man sig også lidt væk fra det. Det har jeg lov at være. Forgængelig er jeg